Lige netop. Giv dem en stor hånd, for her står også to modige unge mennesker. Det er Jeanette, hende kender I, kendt fra storskærm. Og det her, det er Peter. Og som jeg sagde til jer, så står der altså to modige unge mennesker her, som har valgt på hjemmesiden at stå frem og fortælle om deres psykiske sygdom, og fortælle om, hvad skete der, hvordan kom I videre. Og Peter, måske skal vi starte med dig. Nu har vi set Jeanette. Nu har vi simpelthen set Jeanette. Peter, hvordan startede det hele for dig? Hvordan opdagede du, at du havde nogle problemer, der var mere end som så? Jamen, jeg sad på handelsskolen i Svendborg, hvor jeg sad og havde undervisning. Og så lige pludselig så tænkte jeg, hvad er det, der sker her? Og der begyndte jeg at høre stemmer sådan bag mig. Og tænkte, det er da underligt det her. Det er da ikke helt normalt. Så der sad jeg og kæmpede med dem i en times tid. Og tænkte, jamen, hvor stemmerne blev ved med at tale til mig og sige, at jeg skulle gå. Og det kæmpede man så med i en times tid, og så blev jeg nødt til at gå. Og så gik jeg det, der svarede til 6,5 kilometer, hvor stemmerne blev ved med at sige, at jeg skulle springe ud over en bro blandt andet. Springe ud foran biler. Og jeg så havde gået det her stykke tid, så stoppede det så, og jeg fik kontakt i min daværende svigerfar, der så kørte mig ind til psykiatrisk skadestue i Odense. Men altså, hvad tænker man, når man så begynder at høre stemmer på den måde? Tænker man til at starte med, jeg er sikkert psykisk syg, eller altså, det kunne jeg ikke forestille mig, man gør? Nej, det gør man ikke. Man tænker, jamen, er der andre, der sidder og kan høre det samme, som jeg egentlig gør? Det var der jo så ikke. Så det fungerede sjovt nok. Men det sad så inde i hovedet på en, og det var så det, man kæmpede med. Ja. Og så fik du kontakt med din svigerfar, tidligere svigerfar. Ja. Og hvad sker der så? Altså, siger han, så kører vi på hospitalet, eller hvad sker der? Ja, jeg blev så kørt på psykiatrisk skadestue i Odense. Hvor jeg så var kommet mig åbenbart så meget, så de ikke ønskede at indlægge mig. Desværre. Og det gentog sig så igen et halvt år efter, hvor jeg så blev indlagt. Og det resulterede i, at jeg var indlagt i 3 måneder, hvor jeg så fik den her diagnose, skizofreni. Og så gik der et stykke tid, hvor du ligesom måtte slås med det her, og jeg ved, at du har fået medicin og så videre, så videre, så videre. Men nu står du jo her. Jeg står her i dag, og i slutningen af juni måned afsluttede jeg et forløb her i København, hvor man siger, jamen du er i gåseøjne rask. Du vil altid have selve diagnosen, men jeg fungerer som et normalt menneske, og jeg har ingen symptomer. Har været symptomfri i 2 år nu. Lagt min medicin for et halvt år siden. Og fungerer som et normalt menneske. Som en ganske almindelig ung person. Præcis. Og det er slet ikke for at bore i det, men jeg ved, at efter du stoppede med medicinen, cirka deromkring, så skete der lige nogle ting for dig oven i hatten. Ja. Du har fortalt mig, at efter du stoppede med medicinen, der mistede du også dit arbejde og din kæreste. Det er rigtigt. Og du står her stadigvæk. Ja, det er rigtigt. Jeg startede med at trappe ned i medicin sidste år. Mistede jeg mit arbejde efter min eksamen. Og så mistede jeg min kæreste et par uger senere. Og det synes jeg understreger, at det går fremad, Michael. For du står nu. Det er den eneste pointe, jeg vil komme med det. Ja. Så det var ikke for at bore i din ulykkelige kærlighed. Nej. Så kan du bore i min lidt senere. Den tager vi ned bag. Det tager vi senere, Huxi. Ja, lad os gøre det. Jeanette, nu så vi også lige et klip med dig. Har du været igennem det samme som Michael, eller hvordan har det været med dig? Undskyld, Peter. Nej, for mig der var det faktisk omgivelserne, der sådan lagde mærke til forandringer ved mig, før jeg måske selv gjorde det. Mine stemmer, de kom meget gradvist, og derfor så tænkte jeg ikke rigtig over det. Det var bare ligesom at gå rundt med sådan en jubelidiot af en radio ind i hovedet hele tiden. Okay. Så jeg tænkte ikke så meget over det. Det var først, da min adfærd ændrede sig, at mine venner og familie reagerede. Ja. Altså nu siger du en jubelidiot af en radio. Ikke fordi der er noget i vej med en radio. Nej, det er også... Jeg tager ikke noget på vej på den måde. Men prøv at forklare, altså en jubelidiot af en radio, det kan jo lyde, hvad skal man sige, tilforladeligt. Det kan man jo skrue ned for og gøre et eller andet ved. Men det er jo lidt mere alvorligt. Altså du har selv givet et eksempel omkring, der var en stemme, som hed Chefen, som sagde nogle ting til dig.
Kan du prøve at forklare, hvad det ligesom gik ud på? Jo, men altså, jeg synes jo, navnet på ham beskriver meget godt, hvordan han var. Han var sådan lidt en tyran, og skældte mig hele tiden ud, og fortalte mig, at det, jeg sagde og gjorde, var dumt, og jeg var grim, og jeg var tyk, og hvad fanden bildte jeg også mig ind og sidde og svare på noget i timerne, fordi jeg kunne jo i bund og grund ingenting, og hvis jeg for eksempel en dag drak noget, så kunne han finde på at sige til mig, at nu ville han slå min farmor ihjel, eller 11. september i USA troede jeg faktisk var min skyld. Fordi jeg havde spist et æble og havde lovet ikke at gøre det. Han Så han lyder var ikke så rar, ham chefen. Nej, der. han var ikke rigtig en rar fætter. Det kan man bestemt ikke sige. Nej. Men det kræver jo et eller andet at overkomme sådan en chef. Som, altså, det kræver jo bare noget at overkomme en almindelig chef, og så sådan en chef ind i hovedet, det er jo endnu værre. Hvad gjorde du for at komme videre? For at komme ud af det? Jamen, som jeg også siger op i videoen, nu tror jeg ikke, man nåede at høre det, men det var oplysningen om, at man kan komme videre, og at man kan komme sig over sådan en diagnose. Fordi det vidste jeg ikke, fordi på det tidspunkt var det sådan, at når man fik sådan en tung diagnose, så var det kronisk, det var varigt, det var for evigt. Så jeg fik lige pludselig nogle informationer om, at man kunne blive rask. Og det var sådan det første vendepunkt, og så det der med, at folk begyndte at se mig som Jeanette, og ikke som hende tossen, der sådan lallede lidt rundt og var mærkelig. Det lyder fornuftigt. Peter, hvis du skal give et eller andet godt råd til nogen, som måske oplever noget af det samme, som du har oplevet, men ikke er nået så langt, som du er nået endnu. Kan du det? Et godt råd til dem? Ja. Jamen jeg vil sige, det er altid en god idé at søge hjælp. Jo før, desto bedre. Fordi jo før du kommer under behandling, og du får hjælp til at bekæmpe det her problem, jamen jo før får du det bedre igen. Men er det lige meget, hvem man taler med? Skal man finde, skal man stoppe nogen på gaden, eller skal man snakke med sine forældre? Eller altså nu har vi jo fået det her ungekompasset, der er en rigtig god idé at gå ind og søge på. Hvor du kan gå ind og søge, hvor der er tilbud præcis til dig. Og det er da en god idé at snakke med en god fortrolig ven til at starte med. Og sige, jamen, og så kan det være, at vennen siger, jamen, jeg synes, du skal gå videre med det, eller gå til en læge, eller... Men jeg synes helt klart, at vi skal begynde at bruge ungekompasset til at søge de informationer, vi nu engang kan. Lad det være den afsluttende bemærkning for os for nu. Ungekompasset.dk. Der er alle hjælpetilbud samlet. Tak til Jeanette, tak til Peter. Tak for det.